Socialdemokraterne stemte i maj 2011 nej til Enhedslistens forslag. 5 måneder er gået, og jeg tænker mig at høre, om Mogens Lykketoft har ændret holdning. Nej, det kan du også se, hvis du går tilbage og ser, hvad jeg sagde om. Alderen for, hvornår en politiker på pension følger efterlønnen. Jeg spurgte Mogens Lykketoft, om man synes, at alderen for politikerpensionen skal følge alderen for efterlønnen, hvis den bliver ændret. Jamen, jeg vil godt gøre mit eget syn på fuldstændig klart, at det er også det, der kommer til at ske, at når man laver ændringer i efterløb og godt pension, system, der hænger sammen, så skal tilbagetrækningsalderen for politikeren følge med. Det er der ingen tvivl om. Så alderen skal være den samme ifølge Mogens Lykketoft. Men er Blå Blok enig i det? Jeg har spurgt Tom Behnke fra Det Konservative Folkeparti. Synes du, det er fair, at politikerpensionen er hæftet på efterlønnen og ikke folkepensionen? Ja, det er den jo så blevet fremadrettet i forhold til de nye, der bliver valgt. Den er ikke på mig, for jeg er valgt tilbage i 1990, og der var det nogle andre regler, der var gældende. Men for dem, der er valgt efter 2007, der følger folketingspensionsalderen den til enhver tid værende efterlønsalder. Og det synes jeg sådan set er fint. Altså, efterlønnen bliver forringet, og du mener stadig ikke, at I skal gå på pension, som vi hele tiden har gjort og har afstemt om? Ja. Hverken Mogens Lykketoft eller Tom Behnke er enige i Enhedslistens forslag, så længe efterlønsreformen ikke går igennem. Det er først, når efterlønsalderen bliver hævet, at de to politikere fra hver deres fløj bliver uenige. Altså afgøres politikernes holdning til en ændring af politikerpensionen af efterlønsreformen. Hans Christian Blehm giver et bud på, hvorfor en efterlønsreform kan rykke ved politikernes holdning. Det gør det, fordi der på grund af hele det med efterlønnen, der ligger så stort et pres på specielt politikere fra Socialdemokraterne, SF, at de ikke kan tillade sig ikke at støtte det forslag, som Enhedslisten kom med, at deres pensioner skal gælde som på det øvrige, for de øvrige danskere. De borgerlige politikere og også de radikale har været mere tøvende, fordi de mener, at de kan have lov at have en anden ordning. Fordi normalt i Folketinget, der får de pensioner, der bliver 60 år, mens det øvrige arbejdsmarked, det er jo folkepensionen 65, som det gælder nu. Og ellers så kunne du gå på efterløn fra 60 til 62 og op efter sådan noget. Det vil sige, at aldersændringen alt i alt kommer an på efterlønsreformen, da det er at ændre forholdene for befolkningen, tvinger venstrefløjen til at ændre deres egne forhold. Ifølge Jan Kjærgaard bliver de tvunget af vælgerne, da politikerne ikke vil virke dobbeltmoralske. Men kan befolkningens reaktioner ændre politikernes? Vi har spurgt, om øget fokus på pensionsordningerne i medierne kan få politikere til at ændre holdning. Jamen, det ser vi hele tiden. Altså, der er selvfølgelig noget om det, man siger, at pressen er den fjerde statsmagt. Og medierne kan påvirke politikernes holdning. Det kommer helt an på, hvad det er for nogle medier. Det kan godt være, at de kan påvirke nogle politikers holdning. Absolut. Og det så vi jo allerede i foråret, da Enhedslisten stillede forslag om, at politikernes pensioner skal følge de øvrige danskers pensionsforhold. Men hvis politikere går så meget op i, hvad befolkningen mener, hvordan kan det så være, at politikere som Gitte Lille Lund Bæk ikke har ændret holdning til politikerpensionen, når der er lavet undersøgelser, som f.eks. denne fra Ritzau, hvor 93% af befolkningen mener, at det er urimeligt, at politikere har bedre pensionsvilkår end almindelige danskere, mens kun 6% mener, at forholdene er i orden. Selvom der er 93% af befolkningen, der har sagt, at de mener, at folketingsmedlemmernes pensionsordning, de er alt for positive, og de er for gunstige i forhold til resten af befolkningen, så giver jeg dem faktisk ikke ret. Altså, den pensionsordning, der ligger for folketingsmedlemmerne, det er en pensionsordning, der tager højde for, at folketingsjobbet er et anderledes job, end hvis man stod i en butik eller man stod i en bank. Derfor det synes jeg sådan set også, at pensionsordningen skal afspejle, og det gør den nu. Og derfor, det kan godt være, at der er 93% af befolkningen, der siger, at de er uenige, men de får ikke mig til at ændre min holdning. Politikere har fortalt en magt af vælgerne. Men kan vælgerne nu have tiltro til, at denne magt ikke bliver udnyttet? Gitte Lille Lund Bæk finder det i det tilfælde ikke nødvendigt at lytte til befolkningen på trods af de 93%, der er imod. Men kender politikerne overhovedet deres egen pensionsforhold? Da vi interviewede Jan Kjærgaard, sagde han, at politikerpensionen er en særordning, der giver politikere specielle privilegier frem for den almindelige danske borger. Men det er Tom Behnke ikke enig i. Nej, det er bestemt ikke rigtigt. Tværtimod, så den ordning, vi har med vores pensionssystem, det er fuldstændig den samme ordning, som alle andre danskere kan have på deres arbejdsplads, nemlig en arbejdsmarkedspension. Tom Behnke påstår altså, at politikerpension er det samme som en arbejdsmarkedspension. Men har han ret i det? John Bostrup forklarer reglerne om politikernes pension.
folketingsmedlemmer, de optjener pension, når de har været med valgt, når de har været medlem af Folketinget i et år, og de har fuld pension, når de er nået 20 år. Det, som andre ansatte i staten, tjenestemænd, er 37 år om, det er medlemmer så 20 år. John Bostrup forklarer altså, at politikernes tjenestemandspension er optjent efter blot 20 år. Ser man på andre tjenestemandspension, som politimandspension, er reglerne anderledes. Politimænd skal nemlig bruge 37 år, altså næsten dobbelt så mange som politikere. Jeg har spurgt en politimand, hvad han synes om denne specielle regel for politikere. Jeg synes, det burde være lige for alle, ikke? Fordi arbejdslivet er lige langt for alle parter. Der kan være nogen, der er mere udslidte end andre, og dem burde man kigge på, end bare sætte det op og sige, jamen det er et eller andet antal år. Der er nogen, der har behov for at gå på pension før. Folk, der har hårdt fysisk eller psykisk arbejde. Jeg kan ikke udtale mig om politikere, men 20 år, det er jo rasende lidt. Det må vi være enige om. Politimanden synes, 20 år er rasende lidt, når han selv er 37 år om at optjene fuld pension. Men da jeg forhørte mig hos den forhenværende statsminister, fik jeg følgende svar. Jamen prøv lige at høre, altså det er sådan, at den pension, som folketingsmedlemmerne får, den minder i virkeligheden om den pension, som masser af danskere sparer op til, mens de er på arbejdsmarkedet. Hvis de er sygeplejersker, hvis de er politibetjente, hvis de er falkreddere. Lars Løkke siger, at vilkårene for politikerne er ligesom politimænd. Men da jeg spurgte dybere ind, fik jeg et indtryk af, at Lars Løkke ikke rigtig har styr på hverken sine egne eller politimændenes vilkår. På trods af, at han hæftigt har diskuteret om både befolkningens efterløn og pensionsvilkår. Jeg kender ikke de præcise vilkår for, hvor hurtigt man optjener sin pension som folketingsmedlem. Er det ikke 25 år, for man har fuld pension? Jeg ved det ikke præcis. Er det 20 år? Jeg ved det ikke. Altså, er det 37 år? Han forvirrer Lars Løkke, der udtalte sig om politikerpensionen. Men det afholdt ham ikke fra at mene, at politikerpensionen var fuldstændig fair. Ja, hvis ikke det var fair, så ville jeg jo synes, vi skulle lave det om. Regler for politikerne er indviklet, og man kan da aldrig vide, om stykker man kører som næsten og så godt som. Ifølge politikere kan dække over en aldersforskel på 17 år. Men det kan i hvert fald virke misvisende, når Tom Behnke kalder politikerpensionen for en almindelig arbejdsmarkedspension. Om dette kan være for at dække over eventuelle forskelle, vides ikke. Men Tom Behnke mener i hvert fald, at politikere ikke direkte misbruger deres magt. Mener du, at politikere udnytter deres magt i forbindelse med politikerpensionen? Jeg mener ikke, at vi udnytter den, men vi bruger selvfølgelig den mulighed, at det er os, der sidder og forhandler vores egen løn- og ansættelsesvilkår. Ja, vi sidder jo kontinuerligt og vurderer det her og ser på, hvad er rimeligt, hvad kan lade sig gøre. Jeg mener sådan set, at det er politikernes opgave at sørge for, at politikerne ikke laver særregler for sig selv. Jeg mener også, at det er politikernes opgave at sørge for, at de regler, der er for politikerne, de er i tråd med, hvilke regler, der gælder for resten af befolkningen. Politikere påtager sig alt ansvaret for, at der ikke er særregler for dem selv. Jeg spurgte Tom Behnke, om han mente, at det var sandt, at der findes særregler for politikere. Nej, det er bestemt ikke rigtigt. Men hvis man spørger Tom Behnke, om han synes, at de særregler, som han lige har fornægtet, findes, om de er fair, får man følgende svar. Og du synes, de er fair, de særregler, I har? Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Det er svært at argumentere for, hvorfor Tom Behnke mener, at nogle ikke eksisterende særregler er fair. Men jeg kan i hvert fald konstatere, at både Johanne Schmidt-Nielsen, journalister og politimænd, mener, at politikere har særregler. Der er mange aktører i denne sag, og mon politikere nogensinde vil indrømme, at de udnytter deres magt til at bibeholde særregler, der stiller dem selv bedre frem for den almindelige danske borger?